drenge. Hvad siger I til jeres nye bil? Det er vi glade ved. Langt om længe, så fik vi den i hus, jo. Så nu kan vi rigtig komme frem. Hvad siger du til, stilen og til farverne, Carsten? Jeg synes, det er flot. Det er jo fantastisk, det kan lade sig gøre, at, at få så mange til at sponsorere en bil. Det synes jeg. Bliver man lige ekstra stolt, når man kører over hen ad motorvejen i den lyseblå raket der? Det må man sige. Man er jo altid stolt, når man kommer i det lyseblå. Så det giver lidt ekstra, ja. Og det vigtigste spørgsmål, Carsten, hvem styrer musikken i bilen? Det gør John. Gør du det, John? Ja. Det er altid godt med Jotlebiv og tre hvide duer.